Ej, er det rigtigt, skat? Mm. Det er ikke særlig godt. Skal du gå til lægen? Det ved jeg ikke. Det synes jeg. Kom ind! Hej. Med du godt plads? Tak. Nå, hvad er problemet så? Ja, altså, jeg har fået taget sådan en graviditetstest bare derhjemme. Og ja, den viser positiv, så nu vil jeg gerne have se, om den er positiv, om det er rigtigt. Ja, okay. Det kan vi sagtens. Ja. Hvis du bare går ud og tisser i den her bag, ja, så tager vi en prøve. Yes. Skal jeg bare komme ind igen bagefter? Ja, ja. Så. Hvad var det? Så fik du ordnet det? Ja. Perfekt. Så går vi videre til den her. Ja. Så har vi resultatet af det testkort. Ja. Tillykke. Du skulle være mor. Er det rigtigt? Ej, det var dejligt. Ja. Jeg var til det. I går. Jeg skal være mor. Dig var flot. Ja. Det er sådan lige lidt for ung til at være mor nu. Oh, okay. Hvad siger du til den her? Det er 27 her. Nej, følg med. Ja. Så. Er du til lægen? Er jeg gravid? Ja, hvad er du? Jeg er gravid. Okay. Altså, er I klar til at være far, skal jeg? Ja. Jeg tror sgu klart, at vi var røde. Vi havde det. Ja, det er fucking noget. Jeg tænkte, at vi var røde. Ja, det var sgu ikke helt. Hun næsten slår en hjælp. Vil du ikke have til p-piller? Det er fandme som p-piller. Kom, skat. Jeg skal lige vise dig noget. Realisme handler om, at man skulle...